Langeland Kommune vil fremover udstyre både elever og personale på de langelandske skoler med tidssvarende og ens digitale enheder til brug i undervisningen. Politikerne i Lærings-, Social- og Kulturudvalget i Langeland Kommune har nemlig besluttet, at det skal være slut med, at eleverne selv skal medbringe deres egen digitale enhed. Dermed følger politikerne anbefalingen fra et kommissorium, som blev nedsat i efteråret og fik til opgave at udarbejde et udkast til en ny pædagogisk IT-strategi og handleplan. Befalingen lyder det, at eleverne fra 0. til 3. klasse skal have udleveret en iPad, mens eleverne fra 4. til 9. klasse skal udstyres med en Chromebook. Og den model sagde politikerne altså ja til, med den tilføjelse, at også eleverne i 10. klasse skal have udleveret en Chromebook. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play.dk.